Er I klar? Kom så, Daisy. Jeg bliver kattekonge. Sådan, mand. Lige før du tog det første hug. Vi glæder os til at finde kattekonger og kattedronninger. God fornøjelse og giv den gas. Så afleverer I bare vand til baglandet. Sådan, så fik vi dagens første kattedronning. Hvad siger du? Hvem vil du være? Læg. Ej, hvor heldigt. Hvad vil du have at drikke? Hey! Så skete der noget. Det er med livet som indsats, der står. Vi har fundet dagens kattekonge i den ældste kategori, og det er fra 8 til 12 år. Stort tillykke. Og næsten ikke senere jo. Der var du. Det var godt.